Jeg har lige fundet denne forladte opbevaringsenhed, som er fyldt med dyr, der er blevet efterladt her for at dø. Så min mission er at udforske det hele, for forhåbentlig at redde hver eneste dyr, der er blevet efterladt her. Dog bliver det ikke nemt. Og det er fordi den tidligere ejer af dette opbevaringsrum brugte det til at skjule sin ekstremt sjældne og dødelige samling af dyr, så ingen ville kunne finde den. Men for nylig har han ikke haft råd til at tage sig af alle disse dyr, så han solgte det til mig. Ja, jeg købte det. Nu hvis man dømmer ud fra, hvor mange buer der er herinde, kunne der bogstaveligt talt være hundreder af dyr, der har brug for vores hjælp. Så jeg begyndte hurtigt min søgning, og det tog mig ikke lang tid før jeg fandt noget. Se lige det her, venner. Der er sådan et gammelt fuglebur eller noget lige her. Det er bogstaveligt talt dækket af lort. Det er så ulækkert. Nu ser det ret tomt ud for mig. Dog er der den lille æske lige der, og den kunne have noget indeni. Så jeg åbnede langsomt buret, og da jeg tog æsken op, hørte jeg noget bevæge sig rundt. Hører du det, Helen? Jeg er ret sikker på, at der er noget herinde lige nu. Okay, jeg er faktisk virkelig nervøs. Nu gør vi det. Lad os bare åbne den. 3, 2, 1. Gud, hvad pokker er det? Er det en mus eller en rotte? Sig mig ikke, at det er en rotte. Vent lige et øjeblik. Jeg tror ikke, det er det. Se der. Den har sådan en busket hale. Lidt ligesom et æren. Vent lige et øjeblik. Er det her et æren? Det kan simpelthen ikke passe. Hvis det er et æren, så er det det mindste, jeg nogensinde har set. Okay, nu var jeg ret sikker på, at det ikke er en rotte, ved at prøve at samle det op. Kom her, lille ven. Vi prøver at redde dig. Sådan, jeg har ham. Lad være med at bide mig. Hold da op. Se lige det her, venner. Han er bedårende. Jeg er ret sikker på, at det her er et æren, og det er bogstaveligt talt det mindste, jeg nogensinde har set. Se hans lille ansigt lige der. Det må være det sødeste dyr, vi nogensinde har fundet. Skriv en kommentar nedenfor om, hvad du tror, det er. Men hvis det her er det første dyr, vi har fundet i denne forladte opbevaringsrum, kan jeg ikke forestille mig, hvad der ellers kunne være herinde. Au! Han bed mig lige! Det er ikke særlig pænt. Men intet kunne forberede mig på de dyr, vi endte med at finde. I denne video taler jeg om de sjældneste og farligste skabninger på denne planet. Og tja, de har ikke meget tid tilbage. Så jeg lagde ærenet i en beholder, og jeg fortsatte. Og næste var endnu et faldefærdigt bur med noget fuldstændig sindssygt indeni. Gud. Jeg tror, jeg ser noget. Venner. Er det, hvad jeg tror, det er? Kom her, makker. Vi prøver bare at redde dig. Gud. Hør ham. Han laver lyde. Jeg har ham. Det kan ikke passe. Jeg tror, det her er en rødøjet krokodilleskænk, og de her fyre er faktisk ret sjældne. Vi har kun fundet et par stykker af dem på kanalen. Mange siger, at de ligner drager fra det virkelige liv. Og ærligt talt, det må jeg give dem ret i. Altså, se lige på skændene langs hele hans krop. Det ser jo helt uvirkeligt ud. Tro det eller ej, men disse 4 ben er ret dyre og koster omkring $200. Og selvom det er mange penge, er det bestemt ikke det dyreste dyr herinde. Okay, her drage, lad os få dig ned i en beholder. Skriv en kommentar nedenfor med et navn til denne fyr. Det er nok det vildeste 4 ben, vi nogensinde har fundet. Men vi har stadig en masse flere buer tilbage at udforske. Så lad os fortsætte. Næste var dette mystiske bur, der havde et skilt, hvor der stod, må ikke åbnes. Men det fik mig selvfølgelig bare til at ville åbne det endnu mere. Tja, det var ikke en god idé. Gud, Helen, der er en kæmpe tarantel derinde. Ser du det? Den der er enorm. Det må være den største, jeg nogensinde har set. Jeg tror, det er en Goliath-fugleæderkop, som er den største art i verden. Og de har også ekstremt store hugtænder, der er fyldt med gift. Så jeg skal sørge for ikke at blive bidt, ellers ender jeg på hospitalet. Jeg besluttede mig for at tage nogle handsker på, bare for at være på den sikre side. Men da tarantellens hugtænder er så store, er der en chance for, at de ikke engang vil stoppe bidet. Kom her, makker, vi prøver bare at redde dig. Gud, lad være med at bide mig. Han prøver at skyde sin hår mod os lige nu. Nej, venner. Hvis du ikke vidste, når taranteller føler sig truet, så vil de bogstaveligt talt kaste deres hår mod dig, og så begynder det at klø helt vildt. Jeg er blevet ramt af dem før, og det er ikke sjovt. Vent et øjeblik. Jeg tror, vi har ham. Gud, den er på min hånd. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Gud. Helen, hvad skal jeg gøre? Den her ting er meget større, end jeg troede, den ville være. Min hånd er fanget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Folkens, et forkert træk, og han kunne løbe op af min arm lige nu og bide mig. Det havde jeg ikke tænkt igennem. Gud, okay, og han er ikke glad, folkens. Det her er ikke godt. I kan se, hvorfor de kaldes Goliath-fugleæderkopper. De er bogstaveligt talt så store, at de spiser fugle i naturen. Det her er nok det mest skræmmende, jeg nogensinde har gjort i mit liv. Han kaster sine hår mod mig. Den er på mit ansigt! Det her er så slemt! Heldigvis lykkedes det mig at få ham ned i denne lille beholder uden at blive bidt. Og lige under det bur var der et par flere terrarier, som havde endnu flere skræmmende dyr indeni. Gud, Helen! Se der! Der er en slange lige der!
Det kan simpelthen ikke passe, venner. Det er en slange. Vi fandt bogstaveligt talt lige en edderkop på størrelse med mit hoved, og nu en slange. Nå, vi er nødt til at redde ham alligevel. Kom her, makker. Gud, jeg ved ikke, hvilken slags slange det er. Jeg håber ikke, den er farlig. Jeg har ham. Okay, der er han. Okay, nu hvor jeg kigger nærmere, tror jeg, at det her er en hovnoseslange. Og heldigvis der er de fuldstændig harmløse. De er faktisk rigtig gode kæledyr. Jeg mener, se lige hvor sød han er. Bobby, hvad snakker du om? Der står jo bogstaveligt talt giftig lige der. Hvor? Hvad snakker du om? Det er ikke godt. Okay, lad os få ham i en beholder. Gud. Ja, jeg slog det op. Og de er giftige, så det var tæt på, men det her det er stadig ingenting. Senere i videoen kommer vi til at støde på de største og mest aggressive slanger, vi nogensinde har fundet på kanalen. Okay venner, det ser ud til at vi har en beholder mere på denne hylde. Der står ikke giftig på den her, så det er vel et godt tegn. Sådan, lad os se hvad der er inde i. Jeg er så nervøs. Gud, hvad i alverden er det, Helen? Se lige der, jeg tror vi har fået en krabbe. Hvad i alverden? Det havde jeg ikke forventet, venner. Vi har lige fundet det, der kaldes en Halloween-krabbe, hvilket er ret sjovt, fordi at vi bogstaveligt talt optager det her på Halloween. Men de får det navn, fordi at de har de her super klare lilla og orange farver over hele kroppen. Men så seje som de ser ud, vil du ikke klemme sig de her fyre, for de har enorme kløer. Så vi tager ham forsigtigt op bagfra, hvor han ikke kan klemme mig. Sådan, jeg har ham. Gud, det er så skræmmende. Gud, han klemte mig. Gud. Okay, det viser sig, at han godt kan klemme mig. Selv hvis jeg tager ham bag hovedet, så jeg tror, vi bare prøver at tage ham ved kløerne. Sådan der. Det er helt vildt, venner. Vi har fundet egern, slanger, fireben, edderkopper og nu en krabbe. Jeg kan ikke forestille mig, hvad der ellers kunne leve herinde. Jeg lagde krabben i en beholder, og så gik jeg videre. Efter at have løst rundt med min lygte, stødte jeg på noget helt vildt. Det kan ikke passe, venner. Er det en skorpion? Gud, hvorfor lyser den? Jeg gik bare rundt med det her specielle blå lys, for hvis du ikke vidste, så er der faktisk nogle dyr, der lyser i mørket. Det er bare så sejt. Her. Sluk lige lyset hurtigt igen. Hvis vi tænder for vores blå lys og går herover, kan du se, at han lyser. Gud. Nu er det her en ørkenhåret skorpion, og de er faktisk en af de største skorpionarter i verden, og de har også ekstremt store giftbråde, så vi skal være meget forsigtige, når vi håndterer dem. Og det er derfor, jeg har de her slangehandsker på igen. Og forresten, hvorfor ligger der et alligatorhoved lige her? Det er slet ikke uhyggeligt. Okay, nu går vi i gang. Jeg prøver at tage fat i ham. For pokker. Vent lige. Han kravlede bare op på min handske. Okay, det var nemt. Se på ham. Han lyser, venner. Det er en af de mest skræmmende skabninger, vi nogensinde har fundet. Men efterhånden, som vi udforsker mere af dette opbevaringsrum, bliver dyrene bare vildere og vildere. Jeg lagde skorpionen i en beholder og gik videre til det næste bur. Og med det samme fik jeg øje på noget. Gud, er det endnu en slange? Det må være løgn. Den tidligere ejer af dette opbevaringsrum fortalte mig ikke, at det var fyldt med slanger. Sandsynligvis fordi jeg så ikke ville have købt det. Men i modsætning til hovnosesnogen har jeg ingen idé om, hvilken slags dette er. Så jeg bør nok ikke røre ved den, ikke? Okay, jeg tager den op meget langsomt. Sådan der. Stille og roligt. Jeg har den nu. Sådan. Det skræmmende ved slanger er, at de kan lugte frygt. Og ja, jeg er helt sikkert bange lige nu. Gud. Den her ligner næsten en grøn rottesno, og jeg håber virkelig det er det. Fordi de ikke er giftige, og jeg mener det denne gang, jeg ved det med sikkerhed, de er ikke giftige i modsætning til hovnosesnogen. Men det der virkelig er interessant ved de her slanger, er at de faktisk spiser edderkopper og orme, og ikke rotter, som man ellers skulle tro. Jeg har faktisk lyst til at teste, for selvom det står på nettet, så tror jeg ikke på, at en slange spiser orme. Det er jo helt skørt. Så jeg gik videre og fandt en orm, og efter at have lagt den foran slangens hoved, skete dette. Venner, jeg tror ikke, den vil spise ormen. Jeg tror, jeg havde ret. Slanger spiser ikke orme. Myten er busted! Men helt seriøst, jeg ved det faktisk ikke. Måske har jeg den forkerte orm eller et eller andet, for jeg har set videoer online, hvor de spiser orme. Så ja, jeg har ingen idé. Derefter fortsatte jeg med at kigge gennem disse terrarier, men et par af dem var faktisk tomme. Og det var lidt uhyggeligt, for det betyder, at hvad end der var derinde, måske er sluppet ud. Men da jeg åbnede den næste, så jeg dette. Gud, Helen, der er flere fireben herinde. Ingen er sluppet ud. Kom tilbage her. Jeg tror, der er 2 af dem, folkens. Det var vildt. De her ligner lidt de geckoer, der bliver kæmpe store. Jeg mener på størrelse med min arm. Jeg tror, de hedder noget i retning af lychee-geckoer, eller leche-geckoer. Jeg ved det ikke. Hvis du ved det, så skriv en kommentar nedenfor. Men de her, de ser ud som små babyer. Tro mig, de bliver meget større end det her. Og ja, de koster mange penge. Nogle koster tusindvis af dollars. Så det her er helt sikkert et godt fund. Disse geckoer er så sjældne. Nu, så vildt som det var det næste jeg fandt på en eller anden måde endnu vildere. Vent lige, Helen. Se lige der. Jeg kan se noget bevæge sig bagi.
Hvad er det? Det ligner en anden art af gecko. Kom her, makker. Vi prøver bare at vade dig. Det kan ikke passe. Se lige det der. Det er helt sikkert en anden gecko. Denne her kaldes en bladhalet gecko, og de får det navn, fordi deres hale ligner et blad. Og det lige der hjælper dem med at kamuflere sig i naturen. Og det virker helt sikkert, for i starten så jeg ham slet ikke derinde. Hvorfor er hans mund åben? Okay, jeg tror ikke, han er særlig glad. Så vi fik ham forsigtigt ned i en beholder, og vi fortsatte med at lede. Gud, Helen, jeg ser et andet firben. Den her er meget mindre. Lad os se, om vi kan fange ham. Han prøver at bide mig. Gud, jeg fik ham. Jeg kan ikke tro, jeg fangede ham. Det er vildt. Nu er jeg ret sikker på, at det her er et Jesus-firben. Og det, der er virkelig sejt ved de her fyre, det er, at de bruger de her super lange ben til faktisk at løbe på vandet. De er virkelig seje firben. Og jeg tror ikke, vi nogensinde har fundet en før, så det havde jeg ikke forventet. Nu. Indtil nu har vi reddet så mange forskellige dyr i det her forladte opbevaringsrum. Der er dog stadig så mange buer og terrarier tilbage at udforske. Gud, venner. Jeg havde ikke indset, hvor svær denne redningsmission ville blive. Jeg mener, se på det her. Der kunne bogstaveligt talt stadig være hundredvis af dyr herinde. Og hvad pokker er det? Der står en stor tank på jorden med slanger på. Det er ikke godt. Ja, så som du nok kan høre, så jeg ikke frem til at åbne det bur. Uanset hvad der er derinde, er det helt sikkert stort. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at gemme den til sidst. Så sørg for at se med til slutningen af videoen, for at finde ud af, hvad det er. Okay, vi har et ret stort akvarium lige her. Lad os se, hvad der er i det. Vent, jeg tror, det er en skildpadde. Gud! Se lige det der! Hvad laver du derinde, makker? Kom her! Vi er her for at redde dig. Gud. Jeg kan ikke tro det! Jeg havde ikke regnet med at finde en skildpadde derinde. Nu har jeg absolut ingen idé om, hvilken slags skildpadde det her er. Men jeg gætter på, at den lever i vand. Og som du kunne se, er det akvarium helt tomt. Det her opbevaringsrum har stået forladt så længe, at alt vandet er fordampet. Og det er ikke godt, for hvis der er noget andet herinde, der er vandlevende, har de sandsynligvis ikke meget tid tilbage. Men heldigvis for denne skildpadde var han stadig i live, så vi fik ham hurtigt ned i en spand med frisk vand, og vi fortsatte. Okay, som det næste ser det ud til, at vi har dette enorme stativ fyldt med terrarier. Og helt ærligt, jeg har ikke lyst til at åbne dem. Og det er fordi, jeg er ret sikker på, at de er fyldt med slanger. Grunden til, at jeg siger det, er, at jeg faktisk kan høre dem hvæse herinde. Gud, det her er ikke godt. Men selvom det var skræmmende, var jeg nødt til at redde alle dyrene herinde. Så jeg så min frygt i øjnene og åbnede det første bur. Gud. Ja, der er den. Der er en slange. Jeg havde ret, venner. Skal jeg bare tage den? Det er så uhyggeligt. Kom her, makker. Gud. Okay, jeg har den. Slap af. Slap af. Vi prøver bare at redde dig. Jeg tror, det her er en kornsno, venner. Og de er fuldstændig harmløse. Tror jeg. Ærligt talt, jeg er ikke 100% sikker på det. Han kan helt sikkert lugte frygten på mig. Okay, det her er ikke en god idé. Gud. Gud. Helen? Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Han kravler ind i mit ærme. Han er inde i min skjorte lige nu. Kom ud derfra! Han kommer til at bide mig. Sådan der. Okay, det var ikke særlig pænt. Det var ikke en god slange. Ved du hvad? Lad os bare få ham ned i en beholder. Nu. Jeg havde virkelig håbet, at der ikke ville være slanger i alle disse buer. Men efter at have gennemsøgt flere af dem, var det alt, jeg fandt. Gud, der er endnu en slange herinde. Helen, se lige der. Han er rød og sort. Er det ikke dårligt? Betyder det ikke, at den er giftig? Kom her, makker. Vi prøver bare at redde dig. Gud. Sådan, nu har vi ham. Han tisser på mig. Hvorfor gør du det? Au! Han bed mig lige. Nu, efter sådan jeg lige blev bidt, og jeg troede, det var en giftig koralslange, troede jeg faktisk, at jeg var ved at dø. Men heldigvis var det bare en mælkesno, som er fuldstændig harmløs. Dog kan det samme ikke siges om nogle af de andre slanger, vi kommer til at finde senere i videoen. Men for nu lagde jeg denne fyr i en beholder og gik videre. Der fandt jeg den sjældneste slange indtil videre. Stor slange! Se lige det der. Helen, vent et øjeblik. Ser du det her? Denne slange er nærmest lilla. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg har aldrig set en lilla slange før. Hold da op, han er virkelig enorm. Det er den største slange, vi har fundet indtil nu. Jeg kan simpelthen ikke tro det. Han er bogstaveligt talt lilla. Var denne person ved at skabe mutantslanger herinde, eller hvad? Det er jo vanvittigt. Ja. Det viser sig, at lilla slanger faktisk findes, men de er ekstremt svære at finde. Jeg er ikke 100% sikker på, hvilken art den her er, så hvis du ved det, så skriv en kommentar nedenfor. Men da det er en ukendt art, burde jeg nok ikke holde dem, så jeg lagde ham bare i en beholder. Wow, det er så fedt, venner. Jeg er faktisk ret spændt på at åbne resten af terrarierne nu. Hvis den her fyr var derinde, så forestil jer, hvilke andre vilde slanger vi kommer til at finde. Jeg fortsatte og åbnede flere og flere af de her beholdere.
Dog var nogle af dem helt tomme med intet andet end slangeskin indeni. Men da jeg åbnede den næste, så jeg noget indeni. Åh Gud, Helen, se størrelsen på den slange! Den der er enorm! Åh Gud, hej min ven! Er han overhovedet i live? Ja, han er helt sikkert i live. Han bevæger sig. Jeg tror, han væser af mig. Kan du høre det? Han væser bogstaveligt talt. Okay, jeg tror ikke, han er særlig venlig, så jeg går lige hen og tager de der slangehandsker på igen. Med handskerne på kunne jeg sikkert fange slangen. Og ja, den var endda større, end jeg troede, den var. Den her er så tung, venner. Hold da op. Nu er jeg ret sikker på, at det her er en rødhalet boa, og de er ekstremt aggressive. Vi har faktisk fundet et par stykker på kanalen før. Og lad os bare sige, at det gik ikke særlig godt. Så ja, jeg er helt sikkert lidt bange for at holde ham. Dog virker han ret afslappet, selvom det ser ud til, at han gerne vil bide mig lige nu. Lad nu være. Gud, lad os bare få ham ned i en beholder. Ja, giv slip. Sådan. For pokker. Det var intenst, venner. Jeg er faktisk lidt nervøs lige nu, for hvis den kæmpe slange var i det lille kar, så forestil dig, hvad der er i det store kar. Men vi har stadig en masse flere bure, vi skal kigge igennem, før vi når til det. Så lad os fortsætte. Jeg åbnede det næste kar, og først så det ret tomt ud, men da jeg kiggede nærmere, så jeg noget bevæge sig. Hvad pokker er det, Helen? Jeg gætter på, at det er endnu en slange, for tilsyneladende er det alt, der er i de her buer, går jeg ud fra. Lad os se, hvilken slags det er. Gud. Nej. Han prøver at slippe væk. Kom tilbage her. Se lige det her, folkens. Du ved, den ligner lidt den kornsno, vi fandt tidligere, men den her er helt hvid. Jeg har aldrig set noget lignende. Jeg ved ikke, om det gør den mere sjælden eller hvad. Så hvis I ved, hvilken slags slange det her er, så skriv en kommentar nedenfor. Men den er virkelig flot. For pokker. Nu, da slangen var ret rolig, besluttede jeg bare at lade den kavle rundt på mig. Ja, der var stadig et par flere kasser på denne hylde fyldt med slanger, så vi skal skynde os. Der er en slange mere lige der. Se lige der. Helen. Han er hissig. For pokker. Wow, slap af, marker. Okay, hvad foregår der lige nu? Det her er ikke en god idé, venner. Nej, nu er jeg ret sikker. Det her er en albino kongesno, og det der er virkelig interessant ved dem er, at de faktisk er kendt for at spise andre slanger. Vent, okay, vi bør nok holde ham væk fra den her, det vil ikke være godt. Se der, Helen, han ryster med halen lige nu. Han opfører sig som en klapperslange. Okay, jeg tror ikke, han er særlig glad. Det er faktisk helt vildt. Han prøver lige nu at forklæde sig som en klapperslange for at skræmme mig. Og det virker ikke. Jeg ved, du ikke er en klapperslange, okay? Han skræmmer mig stadig lidt dog. Så lad os bare få ham ned i en beholder. Heldigvis lykkedes det mig at få begge slanger ned i beholdere uden at blive bidt, og bagefter støttede jeg på et par tomme terrarier mere. Og helt ærligt, jeg begyndte at tro, at vi havde reddet alle slangerne, men desværre var der stadig en mere. Og det var den farligste slange indtil nu. Vent et øjeblik. Nej, jeg kan faktisk se slangen gennem sprækken lige nu. Se her! Den der er virkelig enorm, og den ser faktisk giftig ud. Du ved, hvordan giftslanger bare ser giftige ud. Den der ligner en. Okay, jeg tror bare, jeg trækker den ud og håber, den ikke er aggressiv. Hvor er dens hoved? Jeg kan ikke engang se dens hoved. Han går helt amok lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Skal jeg bare tage fat i ham? Jeg ved ikke, om den er giftig eller ej. Jeg har fat i halen! Hvor er slangehandskerne? Jeg ved ikke engang, hvor slangehandskerne er. Det her er virkelig skidt. Sådan, jeg har ham. Drenge, vi har et problem her. Jeg er nødt til at tage fat bag hovedet på ham. Nej, han slipper væk! Se, hvor lang den her slange er. Jeg kan ikke engang se dens hoved. Nej, han stikker af! Kom tilbage her. Der er hans hoved. Helen, okay, jeg er nødt til at tage fat i ham. Klar. Jeg er bare nødt til at gøre det. 3, 2, 1. Jeg har ham! Helen! Det var tæt på. Se der, han var lige ved at bide mig. Det ville have været virkelig slemt. Det var den svære del. Nu skal vi vikle ham ud. Folkens, den her slange er fuldstændig enorm. Hold da op. Det her er den største slange, jeg nogensinde har set. Nå, tror jeg. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvilken slags slange det er. Forhåbentlig er den ikke giftig. Det tog mig et stykke tid, men til sidst lykkedes det mig at få denne slange ned i en beholder. Og heldigvis var det sidste bur på slangereolen, men der var stadig det store akvarium på gulvet med monsterslangen indeni. Så ja, jeg ser ikke frem til det. Men for nu gik vi videre til det næste bur, hvor jeg fandt noget helt uventet. Nej, venner. Jeg er ret sikker på, at der er en død frø herinde. Se lige der. Jeg var virkelig nervøs for, at det ville ske. Det her opbevaringsrum har været forladt så længe. Jeg var virkelig bekymret for, at mange af dyrene allerede ville være døde. Og heldigvis har alle dyrene indtil nu været i live. Men det ser ud til, at vi er bare en lille smule for sent ude for denne fyr. Gud, han bevæger sig. Det kan ikke passe. Han er stadig i live. Hvorfor så du død ud? Folkens, det er vanvittigt. Jeg har ingen idé om, hvilken slags frø eller tudse det her er. Men han er
Han er virkelig ulækker. Han har vorter, der vokser over det hele på ham. Gud, jeg burde nok ikke holde ham. Jeg får sikkert en eller anden sygdom. Men hey, selvom denne frø er ekstremt ulækker, må vi gøre, hvad vi skal for at redde alle de her dyr. Så lad os fortsætte. Nej, venner. Der er endnu et bur lige her, som står helt åbent. Så forhåbentlig er det, der var derinde, ikke sluppet ud. Det ville ikke være godt. Næste ting i det forladte opbevaringsrum var denne mystiske kasse, og da jeg åbnede den, gjorde jeg en chokerende opdagelse. Det kan ikke passe, Helen. Det er det nye Bass Fishing Productions merchandise. Jeg kan ikke tro det. Det må være det fedeste fund indtil videre. Bare for sjov, vi var nødt til at fortælle jer om det nye merchandise, vi lige har lanceret. Vi har 2 nye designs. Vi har Prairie Dog t-shirten, og vi har Chameleon t-shirten, sammen med helt nye klistermærkepakker. Så sørg for at få fat i noget nyt merchandise. Men endnu vigtigere, jeg kommer også til at gå live på appen Whatnot den 28. november kl. 7 om aftenen. Eastern Standard Time. Og jeg vil bortauktionere eksklusive signerede hatte, trøjer og udstyr, som jeg har brugt i mine videoer. Det fede er, at det hele kommer til at foregå i mit splinter nye dyrelager. Whatnot er en virkelig fed app, hvor du kan købe og sælge alle slags ting live direkte fra din telefon. Og Black Friday bliver deres største dag nogensinde med masser af fantastiske tilbud. Så sørg for at bruge mit link i beskrivelsen, eller scan denne QR-kode for at få $15 rabat på dit første køb. Og husk at følge min konto på Whatnot. Den hedder Bass Fishing Productions. Og klik også på livestreamen og gem den og slå notifikationer til. På den måde går du ikke glip af det. Så vi ses der den 28. november kl. 19:00 Eastern Standard Time. Men for nu, lad os fortsætte med at udforske dette forladte lagerrum for at se, hvilke andre dyr vi kan redde. Vent et øjeblik, kom herned! Jeg kan dog høre noget bevæge sig rundt i denne her. Hvad end det er, så er det stort. Gud, wow. Se de her 4 ben. Helen. Der er 2 kæmpe store. De går helt amok. Slap af. Der er 2 kæmpe store 4 ben herinde. Lad os se, om vi kan få fat i dem. Sådan, der har vi dem. Den her er fin. Hej makker. Lad os se, om vi kan få fat i den anden. For pokker, hvorfor gjorde du det? Kom herover. Hold da op. Au. Han har virkelig skarpe klør. For pokker. Det her er en dårlig idé, venner. De graver sig ind i mine fingre lige nu. Men det er vildt. Jeg har aldrig set de her 4 ben før. Så skriv i kommentaren nedenfor, hvis du ved, hvilken art de er. Men de ser virkelig seje ud. Se farverne på dem. De er røde og gule. De ligner rigtige dinosaurer. Jeg lagde dem begge i en beholder og fortsatte. Og derefter begyndte tingene at tage fart. Jeg fandt dyr overalt. Ej, Helen, se lige det her. Der er en lille skæggegame herinde. Hvad så, lille ven? Det er så fedt. Skæggegamer er bogstaveligt talt min yndlingsøgle. Ja, det stoppede ikke der. For lige bagefter fandt jeg 2 mere. Det betyder, at vi fandt 3 skæggegamer i alt. Men i den næste beholder lykkedes det mig at finde noget endnu vildere. Der er en slags insekt herinde, men det er kæmpe stort. Det er lige skidt over det hele. Fik du det med? Det er så ulækkert. Det viser sig at være en afrikansk kæmpe tusindben, og de er den største art af tusindben i verden. Ja, han var ikke alene. Vent et øjeblik. Jeg tror, der er en mere herinde. Gutter, kom her, makker. Vi prøver bare at redde dig, selvom jeg virkelig ikke har lyst til at røre ved dig lige nu. Se der, vi har 2 afrikanske kæmpe tusindben. De her er de største, jeg nogensinde har set. Gud. Han er lige skidt ud over mine fingre. Det er så ulækkert. Hvorfor gør du det? Og bortset fra lorten, så føles det bare så mærkeligt. Alle de små ben, der kravler på mig. Det er faktisk sindssygt. Gud. Selvom de her ting er ekstremt ulækre og virkelig uhyggelige, er de faktisk helt harmløse, og de er rigtig gode kæledyr. I modsætning til deres fætre, skolopenderne, som er giftige og faktisk kan slå dig ihjel. Så ja, jeg håber bare, at vi ikke finder nogen af dem. Jeg lagde tusindbenene i en beholder, og jeg fortsatte med at udforske. Og lige bagefter fandt jeg det her. Er det en skildpadde? Gud, se lige der! Helen! Det er det, men den her er meget mindre end den første, vi fandt, og den ser også helt anderledes ud. Det er helt sikkert en anden art. Se alle pletterne på dem. Det er så sejt. Skriv en kommentar nedenfor. Hvis du ved, hvilken slags skildpadde det her er, så sig til. Jeg kan tage fejl, men jeg tror, det er en indisk plettet skildpadde. Og de er faktisk ret sjældne, så det her er et godt fund. Jeg er bare glad for, at vi fik ham ud derfra, for det vand er ulækkert. Så jeg fik ham ned i en beholder med noget frisk vand, og så gik jeg videre. Og de næste par buer var helt tomme. Men så hørte jeg pludselig noget bevæge sig rundt. Jeg tror, jeg hører noget bevæge sig herinde, venner. Det gør mig lidt nervøs. Sådan. Jeg åbner den bare nu. 3, 2, 1. Hej, jeg kan ikke se noget. Gud, der er den. Det er en slange. Det må være løgn.
Jeg troede, jeg var færdig med slangerne, og den her er også kæmpestor. Det er ikke godt. Vær nu venlig. Vi prøver bare at redde dig. Det er ikke til at tro. Se størrelsen på den her slange, folkens. Den væser. Den er ikke glad. Heldigvis er jeg ret sikker på, at det her er en kongepyton, og de er som regel ret rolige. Bortset fra, at jeg ikke tror, han er blevet fodret i rigtig lang tid, så han kunne tro, jeg er mad. Nej. Heldigvis lykkedes det mig at få kongepytonen ned i en slangepose, uden at blive bidt. Men det stoppede ikke der. I det næste bur stødte jeg på endnu en slange. Jeg har ingen idé om, hvilken slags slange det er. Så vi skal være meget forsigtige. Vi skal sikre os, at han ikke bider mig, for jeg ved ikke, om han er giftig eller ej. Kom her, det er okay. Gud, stop nu. Slap af, vi prøver bare at redde dig. Sådan der, se, det er... Okay, vi er venner. Det her er faktisk sindssygt, venner. Jeg har fuldstændig mistet overblikket over, hvor mange slanger vi har fundet. Alt jeg ved er, at det er alt for mange. Altså, hvad skal jeg gøre med alle dem her? Mit hus kommer jo til at være fyldt med slanger nu. Heldigvis kunne jeg identificere denne her som endnu en kongesno. Og selvom jeg var lidt lettet over, at den ikke var giftig, vi har stadig den kæmpe tank stående på jorden med monsterslangen indeni, som vi skal åbne i slutningen af videoen. Men for nu gik jeg videre, og jeg stødte på noget helt uventet. Se lige det der! Der er en lille skildpadde herinde. Nej, han er ved at slippe væk. Vent et øjeblik. Jeg tror, det er en snappeskildpadde. Okay, jeg skal lige være lidt forsigtig her, selvom han er en unge. Snappeskildpadder har et virkelig kraftigt bid, så ja, du vil bestemt ikke bide sig en. Reglen er, at du skal tage fat i dem under skjoldet lige der, så de ikke kan dreje sig rundt og bide dig. Hold da op, se lige den mund. Han er virkelig sur. Hvorfor er du sur? Vi har jo lige reddet dig. Okay, ved du hvad? Lad mig lige få ham med i en spand, før det her ender galt. Nu! Selvom jeg ikke blev bidt af den snappeskildpadde, skal jeg stadig være meget forsigtig. Og det er fordi, at det næste dyr, jeg fandt, har et endnu stærkere bid. Gud, er det hvad jeg tror? Er det? Det ligner en tokay-gecko, Helen. Hvis I ikke ved, hvad en tokay-gecko er, så har de det kraftigste bid af alle geckoer i verden. Og oven i det er de ekstremt hurtige og super aggressive. Så ja, det bliver ikke nemt at fange ham. Okay, jeg gør det bare. Her går vi. 3, 2, 1. Der var den. Jeg fik ham ud. Han fik fat i mig. Han kæmper imod mig. Slip mig. Vær sød. Vær sød. Vær sød. Au, det gør virkelig ondt. Gud venner, det her er ikke for sjov. Jeg sagde jo, de har det stærkeste bid af alle geckoer. Au, hvis han ikke vil slippe mig. Vær sød. Vær sød. Han hænger bare fast i min tommelfinger. Au, han bider hårdere. Stop. Jeg sad bogstaveligt talt her i 5 minutter og prøvede at få tokay-geckoen til at give slip. Jeg prøvede alt fra at tvinge hans mund op til bare at lade ham sidde der, og ja, intet virkede. Men så fik jeg en idé. Jeg så dette trick på nettet. Hvis du hælder vand på, for eksempel et firben, der bider dig, vil den som regel give slip. Så lad os prøve det. Slip mig! Wow, hvad? Han kan slip! Han kan slip! For pokker! Nej, der var den! Jeg fik ham! Det gjorde virkelig ondt. Så meget. Se det der. Han bed bogstaveligt talt helt ind i min tommelfinger lige der. Jeg bløder. Det er virkelig ikke godt, men der var den. Vi fik ham. Det virkede. Så jeg gætter på, at hvis et firben bider dig og ikke vil slippe, så skal du bare hælde vand på ham. Nå, selvom han bed mig virkelig hårdt og fik mig til at bløde, disse geckoer er faktisk virkelig seje. Du kan se, at deres fødder lige her bogstaveligt talt er som sugekopper. Hvis de sætter sig fast på noget, er det bogstaveligt talt umuligt at få dem af. Men ja, disse geckoer er ikke for sjov. De har det stærkeste bid af alle geckoer. Og ja, jeg prøvede det lige i dag, og det føles ikke godt. Jeg mener, bare se på den mund, det er skræmmende. Heldigvis lykkedes det mig at få tokay-geckoen ned i en beholder uden at blive bidt, og så gik jeg videre. Og det næste i det forladte opbevaringsrum var denne lille balje, og indeni var der noget helt uventet. Og jeg tror, den lille skildpadde, det er så sejt. Det ser ud til, at vi har fået en lille baby rødfodet landskildpadde, men helt ærligt, jeg er ikke engang sikker på, om den er i live. Han bevæger sig ikke. Der, han har det. Okay. Han bevæger sig. Han er i live. Gudskelov. Jeg begyndte at blive lidt bekymret der et øjeblik. Efter jeg fandt den ene skildpadde, var jeg ved at gå videre og udforske det næste bur. Men så hørte jeg noget bevæge sig, og jeg indså, at der var en hel del flere skildpadder, der havde brug for vores hjælp. Det kan ikke passe, venner. Der er stadig flere herinde. Se her. Jeg så ham slet ikke i starten. Han gemte sig. Den anden rødfodede landskildpadde. Denne her er lidt større end den første, men det er stadig en unge. De bliver meget større end det her. Men det er 2. Der kan være flere. Lad os se. Lige der i hjørnet. Gud, der er en mere. Det er ikke til at tro. Det er også den største indtil videre. Se lige der. Jeg er fuldstændig chokeret. Jeg havde ikke forventet at finde så mange derinde. Men det viser bare, at der bogstaveligt talt kan være hvad som helst i det her forladte depotrum.
Og vi har stadig en masse flere terrarier tilbage, så lad os få disse fyre ned i en beholder, og så fortsætter vi med at udforske. Derefter faldt jeg over dette virkelig store akvarium, og så snart jeg åbnede døren, så jeg noget helt vildt. Se lige der, Helen. Det ser ud til, at der er en slags fireben herinde. Jeg har ingen idé om, hvilken slags det er, for jeg har aldrig set noget lignende. Jeg har virkelig ikke lyst til at blive bidt af endnu et fireben lige nu. Sådan der, jeg har ham. Du er godt nok hissig. Du må hellere falde lidt ned, makker. Se lige, hvor lang hans hale er. Det er faktisk vanvittigt. Hans hale er bogstaveligt talt 3 gange så lang som hans krop. Jeg har aldrig set noget lignende, men det er virkelig sejt. Skriv en kommentar nedenfor, hvis du ved, hvilken slags fireben det her er. Noget jeg lærte, da jeg var yngre, er, at jeg faktisk kan få fireben til at spille døde. Du lægger Meli bare på ryggen, lige der, og bum, så spiller han død. Jeg fik firbenet ned i en beholder, og så gik jeg videre til det næste akvarium. Og ja, det tog mig ikke lang tid, før jeg fandt noget andet. Det er ikke til at tro, Helen. Se lige der, der er træfrøer i denne her. En af dem hoppede lige ned i det hul, og så er der en lige der. Det er vanvittigt. Lad os se, om vi kan få fat i ham. Se på den her. Han er kæmpestor. Det her er den største træfrø, jeg nogensinde har set. Okay, der er en. Hvor er den anden? Er han herinde? Der er han. Lige der. Han er under træstuben. Det er ikke til at tro. Kom her, makker. Vi redder dig. Sådan. Vi har ham. Det er så vildt, venner. Jeg tror, de her hedder australske dumpy træfrøer. Og som jeg sagde, de er de største, jeg nogensinde har set. De her fyre er så nuttede. De er nok min yndlingstræfrø. Jeg mener, se lige de ansigter. Selvom de her frøer var et virkelig fedt fund. Snart kommer vi til at støde på nogle af de sjældneste og dødeligste frøer i verden. Sammen med en masse andre vilde skabninger. Så vi er nødt til at fortsætte. Nej. Er det, hvad jeg tror, det er, drenge? Det ligner en eddikeskorpion, og det er en af de største, jeg nogensinde har set. Okay, vi skal være meget forsigtige med de her fyre. Disse insekter er kendt for at kunne sprøjte syre ud af deres kroppe. Det er sket for mig før, og ja, det er ikke sjovt, så jeg er lidt nervøs. Jeg besluttede at tage mine handsker på for en sikkerheds skyld, fordi disse insekter også har virkelig store klosakse, som de bruger til at forsvare sig med. Men heldigvis var den her ret rolig, og den kravlede bare rundt på min hånd, så ja, jeg er bare glad for, at den ikke sprøjtede syre på mig. Nå, selvom han er venlig. Dette er nok det mest uhyggelige insekt, jeg nogensinde har set. Så jeg vil bare få ham ned i en beholder nu. Selvom jeg var super heldig, at eddikeskorpionen ikke angreb mig, eller sprøjtede syre i øjnene på mig. Hvad jeg ikke vidste var, at der stadig var masser af dødelige insekter i dette opbevaringsrum, som skulle reddes. Men for nu gik jeg videre til det næste terrarium, og jeg fandt noget, der var lidt mindre skræmmende. Wow, hvad i alverden er det her, venner? Det ligner lidt en salamander, men jeg har aldrig set en som denne før. Se hans farver. Det er virkelig sejt, selvom han ser helt harmløs ud. Vi bør nok ikke tage ham op. Og det er fordi, at de fleste salamander faktisk er giftige. Og de kan udskille et giftstof fra deres krop. Så ja, overraskelse, endnu et dyr herinde, der kan skade os. Jeg kan godt forstå, hvorfor den her fyr gemte alle de her dyr i et opbevaringsrum. Jeg mener, det her er farligt. Så i stedet for at tage salamanderen ud, lod jeg ham bare blive i sit terrarie. Og jeg gik videre til det næste terrarie, og bad til, at der ikke var endnu et farligt dyr derinde. Gud, jeg er så nervøs lige nu, venner. Jeg kan ikke se noget endnu, men det kan gemme sig under den træstamme. Så lad os løfte den op her. Vi tæller ned. 3, 2, 1. Hvad er det? Der er noget indeni. Hvad er det? Det er en slags firben. Han er lige ved at hoppe væk. Men jeg fik ham. Det er vildt, venner. Det ligner faktisk det firben, vi lige fandt, med den virkelig lange hale. Men jeg tror ikke, det er det. Denne fyr har en meget kortere hale, og han føles helt anderledes. Au! Gud, han bed mig lige. Hvorfor bider alle de her dyr mig? Det er altså vildt, venner. Det her er helt sikkert endnu et sjældent firben. Jeg har aldrig set den før, så ja. Skriv en kommentar ned for, hvis du ved, hvad det er. Jeg lagde ham ned i det her lille kar, og jeg fortsatte, og derefter fandt jeg det klart farligste dyr indtil nu. Hold da op! Er det en skolopenter? Kan I se det, venner? Der er en skolopenter derinde. Og jeg tror, det er den, der er virkelig giftig. Nej, jeg er færdig. Jeg kan ikke gøre det her. Nej, jeg er færdig. Jeg går nu. Ja, jeg var så bange, at jeg bogstaveligt talt forlod opbevaringsrummet. Men så gik det op for mig, at der stadig var en masse dyr derinde, som har brug for min hjælp. Så jeg trodsede min frygt, og jeg gik ind igen, og jeg fik 1000-benet sikkert ned i en beholder. Sådan. Jeg fik ham. Men okay, han er inde. Jeg blev lige bange der. Jeg troede, han slap væk. Det er faktisk helt vildt. Ja, det er rigtigt. Jeg er ikke bange for dig. Okay, måske er jeg bare en lille smule. Jeg er bare glad for, at vi fik ham ud af det akvarium. Det havde bogstaveligt talt ikke engang et låg på. Så jeg troede, han ville, hoppe ud. Se de der. Du kan faktisk se hans hugtænder. Det er fuldstændig skræmmende. Du vil bestemt ikke bides af den. Bagefter fandt jeg en anden beholder, der lignede den salamanderen havde været i. Men i denne var der noget helt andet.
Det ser ud til, at vi har en lille skildpadde derinde. Det er så sejt. Jeg er bare glad for, at det ikke er endnu et insekt, ikke? Der er en lille blødskjoldskildpadde, og de får det navn, fordi deres skjold faktisk er blødt i modsætning til andre skildpadder. Og en anden virkelig sej ting med disse skildpadder er, at de har den længste hals af alle skildpadder i verden. Og ja, selvom han er virkelig lille, bliver de her fyre kæmpestore, så jeg vil helt sikkert sætte ham ud i min dam. På den måde kan han vokse sig så stor som muligt. Nu, ligesom salamanderen, har jeg besluttet at beholde denne fyr i sit terrarie for nu. Og så gik jeg videre til den næste, som var formet som en kiste. Du ved, de ting, man lægger døde mennesker i. Så ja, jeg har det ikke så godt med den her. Jeg ryster bogstaveligt talt lige nu. Venner, det her er så uhyggeligt. Jeg kan ikke se noget endnu. Hallo? Er der nogen herinde? Venner, det her er så mærkeligt. Det er helt tomt nu. Selvom jeg ikke så noget med det samme, kan der stadig være noget, der lever under jorden. Så jeg begyndte at grave rundt, da det pludselig skete. Åh Gud! Hvad sker der, venner? Jeg har lige åbnet en slags hemmelig dør. Kan I se det? Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Det ligner en lem, som blev bygget af en fælledør-edderkop. Hvis du ikke ved, hvad det er, så er det grundlæggende en edderkop, der bygger rigtige lemme i jorden. Og de sidder inde i den og venter på, at noget kravler ovenpå, så de kan springe ud og fange det. Hvis I kan huske det, så købte jeg faktisk en fælledør-edderkop for et par måneder siden for at have den som kæledyr. Men det var bare en lille unge. Denne her er helt sikkert meget større, hvis man dømmer ud fra, hvor stor hullet er. Okay, jeg vil prøve at lokke ham ud. På den måde kan vi få et bedre kig på ham, for lige nu kan jeg næsten ikke se noget. Lad os se, om hans fælledør er her. Hans hul er sikkert lige her. Gud, vent, der er han! Han er på vej ud! Drenge! Den ting er enorm! Det er ikke til at tro, drenge! Det havde jeg ikke forventet. Han er nærmest 4 gange større end den, jeg har, og den her er orange. Den, jeg har, er helt sort. Drenge? Jeg tror lige, vi har fundet en ultra sjælden fælledør-edderkop. Han går helt amok derinde, okay? Jeg vil virkelig ikke have, at han slipper væk. Nej, vær sød at gå tilbage i dit hul. Vær nu sød. Gud, der går den. Det er ikke til at tro. Den gik lige ind, drenge. Det er sindssygt. Han vidste præcis, hvor hans dør var. Jeg tror, fælledør-edderkopper er mit yndlingsdyr i verden. De er bare så fascinerende, altså. Hvordan ved de, hvordan man bygger en fælledør? Jeg kunne ikke engang gøre det. Jeg besluttede bare at beholde edderkoppen i dette terrarie, da det er det perfekte lille hjem for ham. Og så gik jeg videre, og med det samme stødte jeg på et andet vildt dyr. Det kan ikke passe, venner. I må da lave sjov med mig. Vi har lige fundet mit yndlingsdyr i verden, og nu har vi lige fundet mit næst yndlingsdyr. Det ser ud til, at vi har 2 pilegiftfrøer herinde, men jeg har aldrig set dem med den farve før. De er sådan grønne og sorte. Normalt finder vi kun de blå, så de her må være super sjældne. Da de her pilegiftfrøer er ret små, skal jeg sørge for, at jeg ikke mister dem. Så jeg samlede dem forsigtigt op, og en efter en lagde jeg dem ned i denne lille beholder. Jeg er så glad lige nu. Jeg kan faktisk ikke tro, at vi lige har fundet pilegiftfrøer. Men jeg kom lige i tanke om, at vi stadig har det store terrarie med slangen i. Ja, det havde jeg helt glemt. Men før vi kan åbne det terrarie, har vi stadig et par dyr mere, vi skal redde. Og de bliver bare vildere og vildere. Dernæst fandt jeg dette mystiske firben, som jeg bogstaveligt talt aldrig har set før. Så skriv en kommentar nedenfor, hvis du ved, hvilken slags det er. Men bagefter fandt vi også den her, som er en albino-afrikansk klofrø, og det er nok den største, jeg nogensinde har set. Dog stoppede det ikke der. Da jeg åbnede det næste terrarium, fandt jeg dette. Det kan ikke passe. Er det, hvad jeg tror, det er? Drenge, jeg tror, det her er en lille Uromastyx unge. Han er så nuttet! Drenge, disse firben er super seje. De er faktisk som virkelige dinosaurer. Jeg mener, se lige hvor pikkel hans hale er der. Det er vildt, men jeg har aldrig set en så lille før. Han er nuttet. Nu, på dette tidspunkt, har vi udforsket alle de forskellige buer på dette bord. Men det jeg ikke havde indset var, at der stadig var en masse flere dyr under bordet. Jeg fandt bogstaveligt talt denne kasse, der bare var fuld af beholdere. Og indeni var der, ja, du gættede rigtigt, flere insekter. I må da tage pis på mig, venner. Hvad foregår der lige nu? Der er så mange fugleedderkopper herinde. Se, hvor stor den her er. Du må da tage pis på mig. Den er jo næsten dobbelt så stor som den første, vi fandt. Vi har 1, vi har 2, 3 fugleedderkopper. Hvad skal jeg gøre med alle dem her? Nu? Jeg sagde det ikke til jer, men da vi fandt den sidste, og den skød alle sine hår mod mig, blev jeg virkelig kløende. Så jeg åbner ikke de her beholdere. De bliver bare herinde for nu.
Jeg satte de kæmpe edderkopper til siden, og jeg fortsatte med at lede gennem kassen, men alle de andre beholdere var tomme. Så jeg gik videre, og i det næste bur var et af de vildeste dyr indtil nu. Se lige, der er noget derinde. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Det ligner lidt en rotte, eller måske en kanin. Jeg har absolut ingen idé, men jeg gætter på, at den eneste måde at finde ud af det på, er at fange den. Så jeg løftede forsigtigt stammen, og jeg lykkedes med at fange dyret. Og først troede jeg, det var en kanin, men da jeg kiggede nærmere, indså jeg, at det var noget meget mere sjældent. Vent et øjeblik, er det her en chinchilla? Folkens, jeg har aldrig set en chinchilla i virkeligheden før, men jeg er ret sikker på, at det er det, det er. Hvis du ikke vidste det, at chinchilla er faktisk kritisk truet i naturen. Og det er fordi folk jager dem for at bruge deres pels til for eksempel frakker og sådan noget. Hvilket er virkelig trist. Så det faktum, at vi lige har fundet en i et forladt opbevaringsrum, er fuldstændig vanvittigt. Jeg tror, det her måske er mit yndlingsdyr indtil videre. Han er bare så nuttet. Bare rolig, marker. Vi har lige reddet dig. Jeg fik forsigtigt chinchillaen ned i en beholder, og jeg fortsatte videre. Og jeg indså, at der stadig var en helt anden del af indhegningen, hvor jeg fandt ham. Så der kunne være en mere. Men desværre, efter jeg løftede træstammen, fandt jeg ingenting. Hvilket betyder, at hvad end der var derinde, måske er sluppet væk. Så jeg besluttede bare at gå videre til den sidste indhegning i opbevaringsrummet, som jeg har frygtet hele videoen igennem. Nå, venner, det er endelig tid til at finde ud af, hvad den der monsterslange er. Jeg har undgået den gennem hele denne video, men ved I hvad? Vi er nødt til at gøre det. Så jeg har fået mine slangehandsker, og jeg fandt også det her, som jeg tror er en slangekrog. Jeg ved ikke hvordan, men jeg tror, den hjælper dig med at fange slangen. Så måske bruger jeg den. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se noget endnu, men det er ret mørkt derinde. Så jeg tror, jeg vil lyse med lommelygten derind, og så ser vi, hvad vi har med at gøre. Gud, hvorfor gør jeg det her? Prøv at se, jeg har ingen idé om, hvilken slags slange det er, men den ser skræmmende ud. Kom nu, makker, det er... Okay, vi er her bare for at redde dig. Okay, jeg stikker min slangekrog derind, og så ser vi, om vi kan få den ud. Jeg ved det ikke. Gud, så du det? Den prøvede lige at bide slangekrogen. Det er ikke godt. Det er... Okay. Nej, vi er færdige. Vi er færdige. Den slange er enorm. Det er den største slange, jeg nogensinde har set. Hvad gør jeg? Det her er ikke godt. Gud, folkens, jeg kan ikke gøre det. Gud. Okay, kom tilbage, kom tilbage. Det gav mig nærmest et hjertestop. Okay, jeg har brug for en pause. Okay, vi har lige holdt en lille pause. Jeg har tænkt over det. Jeg tror ikke slangekrogen virker, så vi bruger den ikke mere. Jeg tror det bedste lige nu er bare at tage fat i den. Jeg skal dog tage fat bag hovedet på den. Hvis jeg ikke gør det, vil den svinge rundt og bide mig. Så du, hvor langt den sprang? Sådan, nu skal jeg tage fat i ham. Jeg kan ikke tro, jeg gør det her. Okay. Han er ikke glad. Okay. Subscribe down below, and yeah, I'll see you in the next one. Jeg har ham. Kom nu, jeg har dig. Lad os gå. Du kommer med mig. Jeg kan ikke. Jeg har slangen. Han er viklet rundt om mit ben lige nu. Hvad gør jeg? Jeg har ikke tænkt det her igennem. Jeg har absolut ingen idé om, hvilken slags slange det er. Jeg har aldrig set den før. Den ligner en kobra. Det er sindssygt. Jeg kan ikke tro, at jeg faktisk lige har grebet den. Folkens. Den her slange må være omkring 3 meter lang. Det er den største skideslange, jeg nogensinde har set. For pokker, se lige det her. Den er så stor. Okay, jeg ved ikke, hvor jeg skal lægge ham. Jeg tror, jeg har en virkelig stor slangepose, jeg vil prøve at få ham dernede i. Det bliver dog ikke nemt. Det tog mig et stykke tid, men heldigvis lykkedes det mig at få dette monster ned i en slangepose, uden at blive bidt. Ja, jeg fik ham! Vi gjorde det! For pokker. Nå, venner. Jeg tror, man Ole kan sige, at dette var en af mine vildeste videoer indtil nu. Vi fandt så mange vilde dyr inde i det forladte opbevaringsrum. Fra egern til dødelige insekter, til truede dyr, til 3 meter lange slanger. Nu skal jeg finde ud af, hvad jeg skal gøre med dem alle sammen. Tja, skriv en kommentar nedenfor, hvis I gerne vil redde nogen af dem. Måske kunne jeg give nogen væk til jer. Men under alle omstændigheder, giv et like, hvis I kunne lide det. Abonner nedenfor. Og vi ses i den næste video. Farvel.